jeg beklager lige det der med, at når jeg tænder og slukker, så kommer jeg til at gå, fordi jeg kan simpelthen ikke finde noget at klippe eller noget, så jeg har overhovedet ikke særlig meget begreb om det her, men jeg prøver alligevel at lave nogle film, hvor jeg fortæller om de ting, der ligesom foregår. Og grunden til, at jeg laver noget nu, det er, at der er så mange, der spørger hele tiden, hvad sker der, og som gerne vil sådan have hele den røde tråd i alt det, der er sket i Thy. Så kort, jeg har fået en dom for at anmelde en skoleleder, der i over 30 år havde taget på pigernes numser på Frøstrup og Hanstholm skoler. Grunden til, at jeg fik en dom, det var, at den her skoleleder, som jeg anmeldte, han var gode venner med borgmesteren. Og så gik borgmesteren ind og sørgede for, at jeg blev sigtet på Hanstholm Kommunes vegne. Og han styrede, hvad der skulle stå i avisen, og han styrede, hvad politiet skulle gøre og ikke gøre. Så der foregik ikke nogen form for efterforskning i min sag. Jeg fandt så selv 5 ofre sammen med en mand ude i Klit Møller, som hjalp mig med at via en hjemmeside at prøve at skaffe nogle ofre frem. Så der var 5, men jeg fik at vide, at de var for nye og for gamle ofre, til de måtte komme med i retten. Fra starten af måtte den ene komme med, men så aflyste de og satte sagen op så mange gange, så til sidst, så måtte hun heller ikke komme med. Hun ville gerne have været med i retten. Det vil sige, at jeg kom i retten uden at kunne føre sandhedsbevis. Og man kan sige, at der var egentlig ikke nogen grund til, at jeg gik ind i den retssal, fordi jeg var jo dømt, inden jeg gik derind. Altså, så det er sådan lidt, det var lidt spil for galleriet, kan man sige. Normalt sagde min daværende advokat, at normalt så ville man jo sigte manden, sagde han. Men det var, hvad man gør i Danmark, og noget andet, hvad man gør i Thy. Så jeg tænker, Søren Fryd, som om mit advokat på det tidspunkt, ved nogle ting, som jeg ikke ved. Og det er så det, jeg har fået en dom. Jeg er socialpædagog. Jeg har anmeldt det overgreb, som jeg skal, og på den måde, så jeg har ikke. Også fordi Asger Trier Engberg, han har jo fået min sag ud, langt ud. Den er set over 200.000 mennesker. Så for mig er det ikke. Jeg sidder ikke med den der følelse af, at puh her, som jeg lidt gjorde en gang, fordi jeg var lidt træt. Altså, man kan sige, jo, jeg har fået en dom, men så ved folk også, hvorfor jeg har fået den, og så er det jo det, kan man sige. Folk, de spørger mange ting. De spørger, hvorfor folk, de ikke. Altså, hvorfor. Det foregik jo ind i min søns klasse, hvor han klaskede pigerne i numsen og sådan noget, og folk spørger, hvorfor melder de her folk det ikke? Og vi bor ude på landet i Thy, altså virkelig ude på landet. Så der er ikke, altså man skal forestille sig et sted, hvor der ikke er ytringsfrihed, og der er meget konfliktskyhed, og der er meget jantelov osv. Så der er bare, man melder bare ikke en skoleleder for overgreb på sine børn. Fordi det har man simpelthen ikke redskaber til herude. Og jeg tror ikke, at Thy er altså jeg tror, der er mange andre steder, hvor det kan være lige så slemt som her, altså ude på landet. Jeg har hørt om andre steder også, men nu vil jeg ikke nævne noget, fordi jeg synes, at folk, de skal også ligesom selv, forældre må simpelthen til selv at holde lidt øje med, hvad der sker rundt omkring i Danmark, omkring deres børn. Tilbage i 2010, der lavede TTC en undersøgelse, der sagde, at der var 30 eller 35.000 hits i døgnet på pædofile hjemmesider i Danmark. Og der sker ikke, der bliver ikke gjort noget ved det jo, så måske vi er på 40.000 hits i døgnet på pædofile hjemmesider i Danmark. Så det er jo, altså som en gammel ven sagde engang, Danmark er jo en pædofil ynglerede. Og det er altså sådan der. Da jeg havde været i retten og sådan noget bagefter, så kom der en sag til mig ude fra Snæsted, skolelederen derude. Han var blevet anmeldt af 3 forældre for langt, langt alvorlig overgreb end klaskenumsen. Damen, som havde fået en dom ligesom mig, hun viste mig håndskrevne vidneforklaringer fra elever ude i Snæsted. Og det var så slemt, så min hjerne har ikke lavet det. Jeg kunne simpelthen ikke tage det ind, så slemt var det. Det var virkelig slemt. Virkelig, virkelig forfærdelig overgreb. Og de offer også ude for Snæsted, de render jo også rundt i Thy eller andre steder i Danmark og har fået ødelagt deres liv. Fordi det var så slemt, så de, ja,
Jeg ved, der var selvmordsforsøg og sådan noget derude. Det var der for øvrigt også her. Der var nogen, der fik held af det. Altså herude var det en, der kendte en af de her piger. Og jeg ved ikke, hvordan det var ude i Snæste, men jeg har i hvert fald fået at vide, at der var nogen af dem, der fik held af det. Det er selvfølgelig hård kost at ligesom at vide det, og ikke kan komme nogen steder, ikke kan gøre noget ved det, og bo et sted, hvor man ikke gør noget ved det. Det er lidt hårdt. Men det er jo sådan, det er. Så, ja. På det tidspunkt, da jeg fik kendskab til næste sag og min sag, der var der også en lærer oppe i Hanstholm, som havde insisteret på at gå med en dreng ind og se på, han tissede. Og en anden dreng var blevet bortvist i Hanstholm, fordi han ikke ville gå i bad med den samme lærer. Og den her mor til drengen i tissesituationen, hun havde skrevet om den situation, og hun havde skrevet en frustopsag på hendes side, der hed angst.dk dengang, og Johannes Nikolajsen, han var skoleleder op dengang, og han blev så sur, så han kaldte hende ind på sit kontor, og hun sagde, at hun ville have en bisidder med, og så sagde han til hende, at hvis den bisidder, som hun ville have med, det var Heidi Svanborg, så skulle han have hans advokat med. Og der må man sige, jamen hvis jeg er så stor en trussel for Johannes Nikolajsen op i hans hånd, så er der måske nogle ting, der burde ses efter i sømmene, kan man sige derop. Ja, det var så det. Så vil jeg sige, min sag gik videre til Strasbourg, og blev anlagt efter en forkert paragraf, og så efter et år fik vi det at vide, og der opgav jeg, så der gad jeg ikke mere. Jeg trængte bare til en pause. Så der har været nogle, der har været Heidi-sagen, en gruppe på Facebook, og der har været en, der hedder Info om, hvad der skete i Heidi-sagen, og så har der været den her Frostrup-sagen, Snæste-sagen, overgreb på børn, der nu hedder Abuse of Children in Denmark, because, fordi, undskyld, at der er en vis interesse for udlandet nu. Men i alle de der år, der lavede jeg så ikke så meget, fordi jeg havde 5 børn, og jeg ville gerne være mor for dem, og jeg kunne ikke både stå med alle de her sager heroppe i Thy, og så også mine børn, og så... Det var træls med sådan en flue der. Nå. Ja. Så for 3 år siden startede jeg ligesom op igen, og der kom sagen med Gromanden så i form af nogle forklaringer fra en søster til en dreng, som sagde, at han var blevet voldtaget af kromanden Jens Peter Skov fra Sandsund Færgekro på toilettet på rutebilstationen i Nykøbing. Og grunden til, at jeg kan sige hans navn og så videre, det er fordi, at han, det er sådan fremme i medierne. Fordi jeg lagde så meget pres i sagen. Jeg skrev til, jeg ved ikke hvor mange journalister og venner på Facebook og sådan noget, og for ligesom at få gjort noget ved det, og så endte det altså med Ekstrabladet. De siger jo, de tør, hvad andre siger, men man må sige, at det er en sandhed med modifikationer i dag i hvert fald. Det kom så i Ekstrabladet, og Ekstrabladet havde fandt 37 ofre, og der er blevet sigtet i 2 sager, hvor han har taget nogle kokkeelever på numsen. Ud af de der 37 sager, men den 14-årige ville politiet stadigvæk ikke, det ville de stadigvæk ikke sigte i. Der er så sket det, at fordi der kom så meget pres i sagen og sådan noget, så har Folketinget lavet en ny lov, hvor man siger, at når nogen over 22 voldtager nogen under 15 år, så er det altid voldtægt fremadrettet. Så det har vi i hvert fald fået ud af, at det pres der. Og i det hele taget har regeringen faktisk lavet nogle stramninger inden for området, mens tyskerne har kørt. Så det er ikke sådan, at de ikke er lydhøre overhovedet inden Folketinget. Det er det ikke. De gør noget ved det. Det går langsomt, men det går alligevel i den rigtige retning, kan man sige. Så kom der så en sag op med en, der hedder Hanne, hvis datter for mange, mange år siden var blevet tvangsfjernet af Thisted Kommune og anbragt på institution på Mors. Og da hun fysisk blev voksen, selvom hun kun var 6 år mentalt, så kom der mænd på institutionen og havde sex med hende. Og den sag tog Asger op i TV Frihed på det her tidspunkt, og det endte så med, at de ville tvangsfjerne hendes 50-årige søn og umyndiggøre ham, selvom han jo havde klaret sig hele livet bare med lidt hjælp fra Hanne af. Så der blev lavet en ny udsendelse på TV Frihed med den her sag, og så,
så endte det så med, at de opgav den sag med at tvangsfjerne hendes 50-årige søn. Men Hannes datter er jo tabt for Hanne i dag, fordi hun er jo i 50'erne og er blevet forældrefremmedgjort og har været igennem så meget, så hun er jo helt ødelagt menneske. Altså det er den mest forfærdelige sag, jeg nogensinde har hørt om i mit liv. Altså, det er virkelig, virkelig slemt. Den ligger så ind på TV Omsorg nu. Fordi vi har så efterfølgende her lavet en kanal, der hedder TV Omsorg, hvor vi har taget sager op med overgreb og uberettigede tvangsfjernelser, som der desværre også er mange af i Danmark. Så kom sagen med Maria op. Maria havde været udsat for overgreb ved en behandler i Thy, og den tog vi så også op på TV Omsorg, og så så kom der så et anonymt offer til, som også havde været kørende på den her behandler, og som fik kontakt til Maria. Og politiet gik så ind og sigtede i den sag, men ikke i Marias sag. Marias sag har så senere været i TV MidtVest. Og det, altså, lige nu står det sådan, at der skulle have været en retssag med det her anonyme offer, men så blev den taget af bordet, fordi der kom nye oplysninger, og lige nu ved vi faktisk ikke, hvad der sker i den sag. Ja. Så ved jeg, at der er nogle skoler her, hvor der stadigvæk er problemer. Hvor det ser ud som om, at i to af sagerne, der er lærerne forsvundet efter fritstillet efter nogle af 20 år. Og der kom sådan en stor artikel i Nordjyske med, at nu skulle der var en masse lærere, der skulle forflyttes og alt muligt ud, fordi på grund af faldende børnetal. Men jeg er ikke i tvivl om, at noget af grunden, det var simpelthen også, at de skulle have fjernet nogle af de her uheldige elementer i folkeskolen. Så der foregår også ting bag ved kulisserne, som man ikke ser, fordi at Nordjyske er jo, hvad skal man sige, det sidste dagblad førhen, som gik fuldstændig amok på mig og skrev læsevis af artikler, hvor det skulle se ud, som om jeg ikke var rigtig klog og alt muligt. De lavede blandt andet sådan en stor artikel, hvor der stod, nu skulle jeg mentalt undersøges på forsiden af Tisse Dagblad, fordi min første advokat fik mig lukket til at blive mentalt undersøgt. Det viste sig faktisk, at hun var advokat for både hans som kommune og mig på en gang, hvilket jo er ulovligt, men det vidste jeg ikke på det her tidspunkt. Jeg kom også til en mentalt undersøgelse, hvor jeg blev behandlet helt, helt forfærdeligt, og hvor jeg slet ikke er i tvivl om, at der var en connection mellem borgmesteren og den her chefpsykiater, som skulle undersøge mig og sådan noget, så jeg blev også truet med politieskorte til undersøgelser, altså det var sådan helt, helt vildt, men det kan man også læse ind i støttegruppen derinde. Så det korte og lange er, at lige nu ved jeg ikke helt med de der fire skoler heroppe, men jeg tror stadigvæk, der er problemer på to skoler. Og jeg kan jo ikke, altså det er jo op til Thyboerne, det er jo ligesom op til forældrene i Thy og ligesom få stoppet det, ikke også? Fordi jeg kan jo ikke gøre alting alene, trods alt, altså det kan jeg jo ikke. Det kræver jo, at der er nogen, der ligesom stopper og siger, nu vil de ikke finde sig mere, ikke også, på børnens vegne. Så og jeg har ikke rigtig fundet de der kandlekraftige Thyboer, ja, dem kan jeg ved ikke. Og det er lidt en skam jo, fordi det er jo forfærdeligt, fordi det ødelægger de her børns liv fuldstændig. Nå, men jeg tror sådan set, altså så er der en, der hedder Ole, der er stået op, som er blevet udsat for overgreb i Hanstholm for mange år siden af en murmester, og han har været i en artikel i TV2 Nord. Og der er noget, der hedder Kvistene, som er begyndt i oktober-november sidste år i Plantagehuset med at hjælpe dem, der er blevet udsat for overgreb dernede. Så der er hver 14. dag er der mulighed for at komme ned gratis til en psykoterapeut dernede, hvis man er offer. Og det er jo et fantastisk fremskridt, så det er jeg da rigtig glad for. Ja, jeg tror sådan set, det var nogenlunde det. Det kan godt være, at jeg har glemt en eller anden sag, det skal jeg ikke sige, fordi jeg synes bare, men
altså der kommer noget hele tiden. Jeg ved, at der er to sager på vej i TV Omsorg inde på Facebook, så det kan I jo se, når det kommer også heroppe fra. Så ja, så det er selvfølgelig ikke, det er ikke færdigt nu det hele. Og jeg ved ikke, hvornår det er færdigt. Jeg ved ikke, hvor mange sager der er heroppe. Det er jo helt, det er utroligt, og det er jo ikke til at vide. Nå, nu var der flue igen. Det må vi tage med. Men det var sådan set bare det, jeg egentlig ville sige. Jeg håber, det her kan bruges. Altså som sagt, jeg er ikke specielt, jeg er ikke fotograf eller dygtig inden for det her område. Men så I må tage det, som det er. Og så vil jeg bare sige tak for nu.